Hej og velkommen til den her video. Jeg ved godt, det er noget tid siden jeg sidst har optaget en video, men det er fordi jeg ikke rigtig har haft tid til det. Men nu er jeg her igen, og jeg har fået skaffet nogle nye skins siden sidst. Så altså, nu har jeg lidt at vælge imellem i stedet for det der default. Ja, jeg har nemlig købt det der Q, eller hvad det hedder. Så jeg tænker i dag, der skal spille med Clix. Det er nok mit yndlingsskin, tror jeg. Og siden sidst er der jo kommet Fortnite OG Chapter 1 sæson 3. Og sidste gang der spillede vi sæson 2. Så jeg tænker at vi skal prøve det. Og hvis jeg har nogle andre idéer i fremtiden til hvad for nogle spil jeg skal spille, om der er noget specielt jeg skal spille, så skriv det lige ned i kommentarfeltet. Vi ses derinde. Så nu er vi næsten inde i battlebossen. Altså, jeg har faktisk ikke rigtig spillet det så meget. Okay, skal jeg prøve noget vildt? Jeg prøver at lade en Tilde Towers. Altså, jeg tror ikke, jeg kan klare den. Men nu må jeg se. Altså, jeg har lyst til at lande op i det der tårn. Klokketårn. Men tænker ikke, det er så smart. Og når jeg jo skriver lige ned i kommentarfeltet, hvis det er, I synes, at jeg skal spille med Valdemar igen. Han var jo med på en af mine tidligere videoer, og den var rigtig sjov, så hvis I ikke har set den endnu, så hop lige ind og se den. Den er rigtig sjov. Ja. Og når jo, hvis I gerne vil se mig spille nogle Fortnite Cups, eller sådan et eller andet, så må I meget gerne skrive det ned i kommentarfeltet. Det kunne være rigtig fedt. Og måske spille med nogle af mine venner. Jamen, jeg tænker bare, vi lander her. Der er simpelthen allerede en kiste. En lille deagle. Lille deagle mere. Okay, kan man ikke godt køre 20 deagle. Altså, kan man godt. Jeg ved ikke lige, hvor godt det er, det tror jeg. Jeg tror ikke, det er særlig godt. Jeg tænker faktisk lige, vi tager en pumpe, og så smider vi lige den ene deagle. Jeg gider ikke at køre 2 deagles. Det vil være lidt dumt. Og hvis jeg har nogle idéer til andre spil, som jeg kan spille, så må I meget gerne også skrive det. Hvis der er nogle spil, I synes, jeg skal spille, kan man egentlig godt dobbeltpump. Og det kan man simpelthen godt. Men jeg er bare virkelig dårlig til dobbeltpump, så det kommer jeg ikke til. Og en sløb, den tror jeg vi tager. Så skriv ned i kommentarfeltet, hvis der er nogen spil, I synes, jeg skal spille. Altså lige nu er det mest Fortnite, jeg spiller. Det er fordi, det er det, jeg synes, det er sjovest. Nogle gange spiller jeg også Counter-Strike, altså CSGO, som nogle af jer nok kender det. Så hvis I gerne vil se mig spille det, kan I jo også skrive det. Okay, jeg kan simpelthen høre en kiste her. Den er lige heroppe, tænker jeg. Det er ret godt, det der. Jeg har lavet fuld, så den gider jeg ikke tage med. Jeg elsker de her smoke grenades, fordi så må man bare kaste den der, så man gemme sig derinde. Eller gemme nogle andre. Det er ret smart. Nej, hvor er jeg dårlig lige nu. Nej, det er fordi der er 2. Nej, hvorfor er jeg så dårlig? Nej, det er pinligt. Kom lige frem igen. Okay, simpelthen. Det gør han. Bare ikke det der. Den stikker ikke af, når jeg har misset så meget. Nu får jeg dræbt ham. Jeg tænker lige at få håndkanet den ene. Det er når han kommer frem der. Men jeg tænker han gør. Lige der. Så håndkaner vi ham. Nej, hvorfor er jeg så dårlig? Nej, hvorfor er jeg så dårlig? Nej, det er så dumt. Okay, nu begynder jeg faktisk at blive lidt sur på mig selv. Nej, det er dårligt. Det er dumt, at det her mig. Ej, det der var virkelig et dårligt game. Hvorfor er jeg så dårlig? Nå, men prøv bare et game. Hvor godt loot havde han. Nej, hvor lækker godt loot der. Ja, okay. Han brugte også dobbelt på ham, så må det betyde, at den er fint nok. Jamen, videre ind i næste game.
Så er vi simpelthen inde i andet game her. Og senere i dag, der kommer jeg også til at lægge en video op med Peace Control. Så den må jeg også gøre meget. Det må jeg også meget gerne hoppe ind og se. Det tænker jeg bliver rigtig fedt. Og jeg bruger faktisk Simple. Det er fordi jeg spiller både på PlayStation og computer. Og på computer der er det bare lettest at bruge Simple. Men på PlayStation er det ikke så godt. Der er det bare irriterende. Men jeg tænker vi skal finde et sted at lande. Til det Pleasant Park. Der lander virkelig mange, tror jeg. Nej, det her var dumt. Jamen, det er jo så ikke så godt. Jeg tænker bare, vi lander. Ja, jeg lander bare lige hernede. I det her hus. Please, der kan nogle andre lande i det her hus. Jeg tænker, hvis jeg er den længst nede, så kan der være nogen, der tænker, nej, her skal jeg virkelig ikke lande. Så kan jeg håbe, de ikke gør det. Okay, jeg har i hvert fald været en af de første, der har fået våben og en sløb. Fint nok, crossbow. Det er faktisk fint. Men så meget kan der også have noget andet snart. Så godt, der var noget der, men den gider jeg ikke. Okay, det vil jeg gerne. Nej, det gider jeg faktisk ikke. Jo, SMG. Kan jeg vel godt. Jamen... det er godt det her. Ja. Det er umiddelbart ikke særlig godt det her. Der. Okay, nu har jeg en. Okay, en død. Nu rammer jeg lige pludselig en lidt bedre. Altså, nu har jeg selvfølgelig ikke testet det helt, men det er i hvert fald ramt. Nej, hvorfor er det så dårligt? Nej! Hvor er det den? Nej, han er 6 HP! For filen. Jamen, så tænker jeg hopper ind i næste game. Og hvis der er nogle challenges, det ved jeg godt, jeg har sagt før, men hvis der er nogle challenges, eller noget I gerne vil se mig, jeg spiller, så kan I godt skrive det ned i kommentarfeltet. Det kunne være rigtig fedt. Jamen, vi ses i næste game. Nu er vi simpelthen herinde i 3. games, og man plejer jo at sige 3. gang er lykkens gang. Så jeg tænker, at jeg lander Dusty Depot. Ja, der prøver jeg. Så jeg ved ikke lige, om jeg kan klare det. Fordi der plejer at være så meget loot. Men jeg kan håbe. Jamen, lad os se. Og jeg tænker jo snart faktisk, at jeg begynder, at der kommer video ud lidt oftere. Men jeg havde bare ikke lige tid til at optage nogen. Ellers så skal jeg faktisk lade den hernede. Og så tænker jeg også meget snart, at der kommer en video op med Valdemar. Hvor jeg simpelthen optager en video med ham. Det bliver mega fedt. Der ligger simpelthen en walkie launcher på gulvet der. Okay, det var godt nok irriterende der. Lille håndkan. Walkie launcher. Håndkan. Og vent til det for metal. Skar. Det er godt. Det er det virkelig. Men det ved jeg ikke. Altså det jeg godt kan lide walkie launcher, det er, når jeg er så dårlig til at ramme. Så er det ret smart for mig. Men jeg advarer dem lige om, at jeg kommer, så kan det være, at de løber. Selv med en nu bare tror, at de dræber mig, men det er jo, det må vi jo få se. Og når jo, i det her, altså chapter 1 til sæson 3, der er der faktisk kommet en walkie launcher. Den er virkelig sjælden, men så kan du selv styre den. Det er virkelig godt. Det er noget af der en. Jeg tænker ikke, at han dræber mig ham her. Han er virkelig dårlig. Nej, det er jeg også lige nu.
alt for tæt på det der. Hvad hed han egentlig? Nå, okay. Det er så lidt pinligt, hvis jeg var død der. Revolver. Men det var da heldigt nok, jeg døde ikke. Han var heller ikke særlig god. Så jeg hopper op her. Sådan her. Så jeg ikke lige en herovre? Det ved jeg ikke, om jeg gjorde. Det gjorde jeg jo nok ikke. Altså, nu vil jeg altså gerne snart finde nogen. Grunden til at bygge så langsomt, det var fordi jeg var bange. Altså, jeg havde ikke så mange materialer, så jeg skulle lige tænke mig om. Men jeg kom derop. Jeg tror, det er en fejl, det der kisten. Den vender godt nok irriterende. Så bare popper det her. Og popper et big. Så tænker jeg, at det nok skal gå. Altså, vi er ikke fuld HP, men det vil fint nok. Okay, kommer der snart nogen? Altså, jeg er sådan en, jeg vil ikke dø, men der skal altså også være en del i gamet. Jeg venter lige med det der, sådan der. Hvorfor gør jeg egentlig det der? Altså, det er det der simple på computer, det går bare så hurtigt, for du kan bare trykke sådan der. Eller bare trykke sådan der. Det gør det bare meget hurtigere. Det er derfor, jeg også bruger det på computer. Men på PlayStation er det irriterende. Det er fordi, at på PlayStation, der bruger jeg ret meget den her. Og du kan godt edite den sådan der. Eller sådan der. Nej, den er så irriterende. Nej, sådan der. Det var da godt nok irriterende. Men du kan ikke edite den. Der er mange måder, hvor du ikke kan edite den. Okay, jeg tror faktisk, der kommer en nu. Det var lidt svært at forklare, men jeg kan i hvert fald ikke lide at bruge den. Han 100, og han er død. Nice. Der var simpelthen ingen rocket launcher skud der. Det er også irriterende. Men jeg tænker nok, vi skal finde nogen. Nej, okay, det er lort det her. Han er også lort. Men det er jeg virkelig også lige nu. Nej, hvorfor lægger det så meget lige nu? Nej, det lægger meget. Nej, jeg så det slet ikke. Det er så ærgerligt. Ja, den er ikke god. Det er også uheldigt. Han er også sniper. Han er fin nok faktisk. Jeg tror, han var meget dårlig. Jamen, tænker jeg hopper ind i næste game. Okay, jeg tænker... Altså, nu er vi her i battlebossen. Jeg tænker, vi skal lande der. Det er stumt. Ja, nu har jeg i hvert fald ikke noget andet valg, kan man sige. Jamen, jeg vil lande dernede i sumpen. Eller det er faktisk ikke engang sump. Ja, her tror jeg, jeg lander. Og vi tårner... Ej, det kan jeg ikke nå. Der er han først. Jamen, jeg tænker bare, vi lander. Det er lidt uheldigt. Nej, der er mange, der er meget længere ned end mig. Det er virkelig godt det her, men jeg har lidt en taktik. Ikke når der er en. Det er heldigt det der. Okay, jeg tror bare lige, vi gemmer os lige her og popper lidt minis. Altså en pistol er stadig ikke godt, men der er ingenting.
Han var på vej op. Ikke mere, åbenbart. Jeg kan godt dræbe ham med en pistol. Jeg gør det. Så jeg finde ham først, før jeg hopper op. Hvis han ikke har noget våben, det er også lidt pinligt. Altså, hvorfor går han ikke op i det der tårn? Der er ikke nogen derop. Han var på vej derop før. Så hvorfor han ikke lige har gået hele vejen op, bare lige taget våben. Eller i hvert fald, sådan det jeg havde gjort, det var, at jeg havde taget den her kiste, der er lige her. Det var virkelig tæt på. Nå, men jeg har taget den her kiste, der var lige her. Så var jeg lige taget den. Og så var jeg løbet ned og dræbt, altså den person, som så var mig, der var dernede. Men det gør den ikke. Nu smadrer jeg det hele ned, sådan der. Så kommer kisten ned til mig, eller lootet ned til mig. Minigun. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes ikke engang minigun er sådan virkelig god. Fordi den skal charge op. Men ja. Nu tager jeg den bare. Ja, det tror jeg ikke lige, jeg skal være en del af det der. Okay. Nu er vi næsten nede, så tænker jeg bare, at vi skal dræbe nogen. Jeg er nødt lige at gribe mig selv, ellers tror jeg, at jeg har taget fall damage. Men altså, er der ikke andre her? Det plejer at være sådan et sted, hvor der lander ok mange. Grenade launcher. Okay, jeg gider ikke have så mange, der bruger som giskud. Overhovedet ikke, når man har en minigun. Når man har en minigun, så skal man ikke have andre våben, der bruger som giskud, fordi minigun alligevel bruger så mange. Det synes jeg i hvert fald ikke. Altså, jeg kan høre en. Jeg tænker bare, at jeg vil gå ned i launcher med ham. Jeg ved ikke, hvor han er, men jeg ved nok, hvor jeg er. Jeg ved ikke, hvor han er. Nu dør hans hus bare. Nu dør en til derovre. Det film var sørgeligt for dem. Og så er det bare minigun. Hvis jeg dør nu, så er jeg dårlig. Det var tæt på. Nej. Jeg bliver så chillet, hvis der kommer en eller anden nu og dræber mig. Der er tæt på. Det er det, jeg mener, at minigun ikke engang er sådan voldsomt god. Så tror jeg altså håndkagen i stedet for. Jeg tager bare den der minigun i. Nej, den der mini igen. Small shield potion. Det hedder den da ikke i det nye. Er det ikke kun den gamle, fordi de har taget det gamle tilbage? Jeg tror det ikke, den hedder small shield potion. Men ja, det kan godt være. Der er nogen, der kalder det Big Pot. Det der, den der store. Den der tager. Nej, det gider jeg ikke. Jeg kan godt have den der, sådan, så man kan styre skuddene. Grøn, nej, det kan jeg ikke bruge til noget. Men det burde jeg gøre, men det gør jeg ikke. Så jeg tænker bare, at vi skal herop og lede efter nogen, men altså det er godt nok et lidt kedeligt game det her. Eller det var det ikke lige til at starte med, men der er ikke rigtig nogen. Jeg tænker bare lige at gøre sådan der. Og jeg tænker bare, at vi flyver herind. Jeg ved ikke lige, hvor godt det kommer til at gå, men det skal nok gå. Yes, en rift! Skal vi bare ud og have nogle kills. Det min første video på min kanal var så pinlig, fordi jeg kom til at sige, okay, nu skal vi bare ud og score. Det var så dumt. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg lavede der. Men det gør ikke mere. Nu er der en anden, der smadrer et eller andet. Der er en anden, der smadrer et eller andet. En bil, som står et eller andet sted her.
Altså den der alarm, eller den der lyd der, den kommer først, når der er nogen, der slår på en bil. Så jeg ved, der er nogen, der slår på en bil, men dem går vi bare væk fra, så går vi over til her, hvor der bliver skudt. Så prøver vi at dræbe dem. Han har ramt 68. Nej, det er også. Jeg har også ramt. Jeg tænker bare, at vi bygger sådan et lille sted her. Skal se, hvor det lander. Så lidt mere ned. Tænk sig, nu løber jeg lidt baglæns. Og så håber jeg ikke, hun ser det. Eller han. Pigeskin, men stadig. Hun så mig ikke. Synes jeg har 39 HP. Det var godt play det der. Men det var det her til gengæld også af ham. Det der var så virkelig belastende, at han lige skulle komme der. Umuligt han ikke dræber mig nu. Nej, hvor er det heldigt det her. Nej, hvor er det godt play det her. Nej. Det var tæt på. Alt for tæt på. Men skal nok gå. Jeg skal ikke tage hunting rifle. Men ja, fint nok. Hvad er der her? Alt muligt godt. Nu bliver det så ud, så der var alt muligt godt. Det var der jo, hvis man bare ikke lige det, jeg kan lige at bruge. Altså, jeg fik nogle rocket launcher skud, det var meget heldigt. Jeg synes, det der, det er det heldigste, at hun ikke lige ser, eller han, at personen ikke lige ser, at jeg går op. Det er seriøst så heldigt. Hvis de ikke ser, at jeg går herover, ikke også, så er det det perfekte. Der er så mange sten at gemme tilbage ved. Det er det perfekte sted for mig, fordi så når hun prøver at rotere, så må hun forhåbentlig gøre lidt. Okay, hun så jeg bare her. Pis. Hvis jeg går ned bag nogle af stenene. Det gør hun så ikke ved, hvor jeg er. Det er måske ret smart, det her. Jeg tror ikke, hun ved, at jeg sidder helt hernede. Jeg tror, hun tror, at jeg sidder sådan deroppe. Nej, hvor hun synes virkelig irriterende. Det var heldigt. Hun havde minigun, seriøst. Det var ikke godt, det der. Jeg begynder da også lige at blive lidt stresset. Okay. Jeg troede synes lige hun fik mig, fordi hun havde minigun, men den var hun ikke særlig god til at bruge, så det var fint nok. Altså jeg begynder at komme mod nogle bedre, jo længere vi kommer i spillet. Jeg føler også godt, man kan mærke. Jeg skal lige reload det hele.
Altså måden jeg har fået mine 2 kill, i hvert fald 2 af mine kills, hvor jeg var tæt på at dø, det er bare at have roteret sådan, så det ikke lige ved helt præcis hvor jeg var. Men smart. Gider nogen, der tager det der. Bas. Det er ikke noget, jeg gider at bruge. Jeg tror bare, jeg hopper ned og lander på den der launchpad, så flyver jeg længere ind. Eller flyver over til job, tror jeg faktisk, jeg gør. For jeg har det egentlig også selv en... Jeg har sådan en der. Ja, men meget. Så skal jeg bare hoppe ind på den der. Så hvis jeg ikke havde ramt den, så havde det været så irriterende. Men nu er vi her længere inde. Og som sagt, så hvis I har nogle idéer til, hvad for noget jeg skal spille, så er det mega fedt. Og så senere, så kommer der også en Peace Control video op. Enten så bliver det senere, eller så bliver det i morgen. Ja. Okay. 2, så tror jeg faktisk, jeg gør sådan her. Skal jeg lige tænke mig om, hvad jeg gør. Ja. Ja, okay, det er dumt, det der. At jeg så har en legendary sniper, det ved hun jo så ikke. Så det er jo ret godt for mig, det der. Hvor er hun? Ej, nej. Det var simpelthen bagfra, jeg lige blev snipet der, tror jeg. Det var godt nok heldig, at jeg fik slæbtus der. Nu forskrækker man bare lidt ved at gøre sådan der. Så kan han lære det. Sådan, nu roterer han. Og så kan jeg måske ramme ham. Altså ham her, han er virkelig god. Og det ved jeg også godt. Så der skal jeg lige passe lidt på. Så rykker han ikke først. Sådan der, så går han lidt væk. Han tager sikkert den samme. Det gør han ikke, nej. Okay, det er lidt presset. Nu vil jeg, han rotere. Jeg kan simpelthen ikke nå at skyde ham. Men han kan forhåbentlig heller ikke nå at skyde mig. Nu har vi begge to hinanden. Han har lidt mere plads at gøre på. Han kan stadig nok gemme sig bag noget, så komme der.
som han gør. Hvis jeg ramte den der, så havde det været vildt. Tænker jeg heller ikke, jeg gjorde, men det var bare for sjov skud. Nej, jeg kunne godt nå det der. Det der var godt nok dumt. Jo, jeg tænker lige, at jeg kan lige finde en anden, for jeg mangler også det match. Så bare dræbe den. Jeg håber lidt, den noob. Eller en bot. Okay. Lad os se. Han er cracket. Nej, der kommer en til her. Nej! Du var virkelig tæt på. Jamen, så tænker jeg, at det er en rimelig god afslutning på en video. Som sagt, så lægger jeg en Peace Control video op i morgen. Eller i dag. Og hvis I ikke allerede har gjort det, må I meget gerne hoppe ind og subscribe. Og like den her video. Og så tænker jeg bare, at vi ses i næste video. Vi ses!